I dag skal vi lave en af mine yndlingsting her på kanalen, og det er nemlig Hydro Dip. Men jeg synes, vi skal skrue det lidt op i dag, så i stedet for Hydro Dip et par, så tager vi to par. Og husk, at hvis I vil have chancen for at vinde skoene, så skal I bare gå ind og følge mig på Instagram. Det er det eneste, I skal gøre. Men som sagt, så skal vi Hydro Dip to par sko i dag. Jeg tager det ene par, og jeg skal selvfølgelig have hjælp til det andet par. Lad os se, hvad vi har. Sko nummer 2 kommer her, og det er et par Air Max. Så det vi gør, det er, at vi har hver vores sko, som vi skal hydro dip. Taberen skal hoppe i vandet. Mener du det? Er du seriøs? Mener det, jeg er seriøs. Jeg har tæppet mine sko ind her. I kan se langs siderne. Det er gået rimelig godt, synes jeg selv. Ej, guys. Lad os lige se på den her sko. Den er ikke så på. Fuck den der sko. Min sko. Men jeg skal ikke i noget vand i dag, gutter. Jeg skal ikke i noget vand. Det er for koldt. Det er alt for koldt på den der tid af året. Vi skal huske, det første gang, han prøvede det, så man må ikke være alt for tavlig ved ham med det. Men prøv lige at se det her. Det er helt skævt, jo. Men jeg har det fucking hårdt i det her spil. For sjov er jeg i vandet, ikke? For sjov er jeg i vandet. Jeg kommer ikke op igen. Jeg falder. Lad mig bare synge til bunds. Så lad os håbe, at jeg vinder. Okay, er du klar? Iskold. Let's go. Tænk, hvis jeg satte kameraet ned i. Så har jeg dræbt dig. Boom. Nice. Nej, den er blevet helt sort her! Nej! Åh, hvor indersiden, hvor god den er blevet. Der er både det hvide, det sorte og det grønne. Og så den anden side. Ja, det er blevet okay. Det er blevet okay. Det er fint, når du prøver at rette dig selv. Det er okay. Det er fint, når du prøver at rette dig selv. Sådan der. Nå. Alright. Er du klar til at lave din nu? My turn, bitches. Ready to inspect some asshole. Du har ingen idé om, hvad du laver. Du har ingen idé om, hvad du laver. Prøv lige at se, hvad er det her? Jeg svarer ikke, hvad jeg laver. Jesus, I need you, my man! Det er lige der trafik ud her. Og jeg vil have dommer. Okay, hvem vil være som dommer? Min far? Ja. Hvad? Ja. Hvorfor? Fordi jeg ved, han er på mit hold. Okay, bare et meget seriøst spørgsmål. Holder du med mig, eller holder du med Simon? Ham der? Ja. Fuck dig! Det er katastrofalt, jo. Her har vi så de endelige resultater. Min sko ser sådan her ud, og den anden sko ser sådan her ud. Inderside og yderside. Schumersko. Katastrofen. Trafikuheldet. Og den anden ser flot ud. Flot. I like. Jeg tænker, min far skal ikke være dommer, fordi han hader dig. Åbenbart. Alright, jeg har lavet det ene par, Schumer har lavet det andet par. Du skal bare lige kigge på dem og se, hvilken du bedst kan lide. Dem her. Af hvad?
De, så de her pænere end dem her. Nej, er det sjovt? Det gjorde ikke nogen mening, jo. Yes! Det tog rigtig træk. Det gjorde ikke nogen mening, jo. Det gjorde ikke nogen mening. Må jeg fortælle det? Må jeg fortælle det, du sagde? Mathias, han grubler stadig over, hvad der skete. Han har ikke helt forstået det nu. Det går bare ikke så godt for dig. Det er 9 grader. Hvad skal du have for, at du hopper i stedet for mig? Den her. Okay, hvad koster den? 1300, tror jeg. Jeg er en dyr mand at forhandle med. Okay, kom. Mener du det? Ja. Giv mig hånd på det. Lige nu her. Kom. 3, 2, 1. Nico, we made it! Hvis I godt kunne tænke jer at vinde et af de her par, skal I bare gå ind og følge mig på Instagram. Den står lige her. I kan også gå ind og følge Shimon. Han står her. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Vi ses næste gang.